hot heat er det, fordi de kæmper om at komme ind i varmen, både Andreas Johnsen og Chris Harris. Nu kan Nicky Petersen blive verdensmester. Chris Harris har rød hjelmfarve, Nicky har blå, Thomas Gollop hvid og Andreas Johnsen gul hjelmfarve. Og altså et eneste point, bare en tredjeplads, så er VM-titlen sikret for Nicky Petersen. Hele teamet står og kigger på. Vi ved det om 60 sekunder. Ej, han får en drømmestart. Nicky Petersen! Han kører selv verdensmesterskabet hjem uden hjælp fra nogen som helst. Hvis bare maskinen holder i 45 sekunder mere, så er Nicky Petersen verdensmester. Han overlader fuldstændig til de andre og slås om krummerne. Gollop på anden pladsen, Harris på tredje pladsen, Johnsen sidst. Og ved I hvad? Nicky Petersen er lige præcis sådan en kører, at selvom han bliver verdensmester lige nu, så er han også helt vild og blodig for at vinde Grand Prix her i Kresko. Det er ikke sådan, at han slapper af lige om lidt, når han er blevet verdensmester. Nej, nej, han vil ud og vinde her og slutte øverst på podiet. Om en omgang, 15 sekunder, er Nicky Petersen verdensmester. Speedway helt tilbage på verdenstoppen. Hvor har han kæmpet for det? Hvor har han været nede og ligge i nogle forfærdelige styrt? Den er der ikke. Og hvor er det for tjent? Nicky Petersen er verdensmester! 2007! Så suverænt! Så fejende flot! Nicky Petersen, tillykke! Ja, det er dejligt. Sådan skal det laves. Og midt i al den glæde her, så kan vi også konstatere, at Bjarne Petersen lige akkurat får slæbt sig med i semifinalen. Men hvor er det godt, det der. World Champion, nu kan han tage til Gelsenkirchen med sindsro. Ej, var det godt. Tillykke. Det er sådan, der det skal være. Fantastisk. For 5 år siden bragede han igennem her, sidder sponsorgruppen. For 5 år siden bragede han igennem i Katowice. Nu har han altså vundet sit andet individuelle verdensmesterskab. Og kommer først til kører på banen, Lee Adams, for at gratulere ham med mesterskabet. Selvfølgelig kommer teamet. Må jeg, det er fortjent. Jason Crumper over og sige tillykke. Luigi Barat, Lars Gårup, Lars Holm, Helge Frimod Petersen og ikke mindst chefmekaniker John Jørgensen er bagmændene bag det her Nicky Petersens anden verdensmesterskab i en alder af 30 år. Og han træder lige pludselig ind i rækken af de store speedway-mestre. En ting er at have vundet verdensmesterskabet én gang, og vinde det to gange, det er kun Bruce Penhall, Jack Young, Peter Craven, Freddie Williams og Ronnie Moore, der har gjort det. Der giver han altså dem alle sammen baghjul. En forrygende start, en drømmestart, grundlægger verdensmesterskabet. Og det er da den mest demonstrative måde, han kan gøre det på. Ikke noget med at finde sig hjem på en anden plads eller en tredje plads, der havde været nok. Nej, han gør det fuldstændig suverænt. Tillykke Speedway Danmark, og tillykke til hele holdet. Det er fede billeder, det der. Men prøv at se der. Selvom han er i fronten, så står de fuldstændig stille. De tør næsten ikke at gøre noget som helst. Og der er altså et mere Grand Prix at løbe på. Det er jo, det er fantastisk. De har gjort det rigtigt hele vejen igennem hele sæsonen. Prøv at se ham. Han er så suveræn, den dreng. Godt kørt, Nicky Petersen. Han er verdensmester, og det er så velfortjent. Det har været lige efter bogen. Man har taget det stille og roligt. Der har været fuld fokus på. Han har været i topform, diætister, træner, fysisk. Så er der selvfølgelig nogen, der har vundet 3 og 4 gange. Det må komme i fremtiden. 3 point. Og husk, Grand Prix er ikke over endnu. Vi har 2 semifinaler og en finale. Han er verdens bedste, og han kan vinde mange, mange gange.